Jeg er Jesper, din kontaktperson her på din praktikperiode på plejehjemmet Tusindfryd. Nu skal du se, jeg har et personalekort, og det skal du tage på, inden du kan tage ud i dag og på besøg hos Hans Jensen og Lise Andersen. Jeg sender en sms med de 2 adresser, så hvis du har nogle spørgsmål eller noget, så kan du bare ringe tilbage til mig. Ja. Men så er du klar til at komme afsted? Jeg synes, det er enormt frisk af dig, at du bare sådan her på din første praktikdag bare vælger at tage udfordringerne med det samme. Ja, men jeg føler mig bare super parat, og jeg har glædet mig rigtig meget, så jeg tror, det bliver rigtig spændende. Nej, dag med dig. Nå, så kommer du for at besøge mig. Hvad var det nu, navnet var igen? Mit navn er Anne. Anne? Jeg glæder mig sådan til at møde. Jamen dog. Jamen, kom indenfor. Jo, tak. Se her. Skal jeg bage et stykke? Jo, tak. Ja, det er jo mig som ung. Ej, hvor er du smuk. Ja, det var jeg. Men jeg synes faktisk, du ligner mig noget. Synes du? Ja, synes jeg. Ja, måske lidt. Ja. Hej Anne, kommer du og besøger mig igen? Ja. Hej. Hej. Og jeg skal faktisk være resten af ugen. Og måske også lidt senere i mit praktikkolleg. Ja, ved du hvad, du skal altid være velkommen til at komme og besøge tak. mig. Jeg tænker på, at jeg har taget noget med, som jeg gerne vil vise dig. Nå. Ja. Skal vi gå ind og kigge på det? Det er nogle tegninger, jeg selv har lavet. Jeg kan rigtig godt lide at udtrykke mig i former og farver. Ja. Er alt okay, Lise? Hanne, hvorfor forlod du mig? Ja, du lovede at komme tilbage, men du lod tyskerne tage dig til fange. Og nu er du her igen. Og nu bliver du hos mig, ikke? Men jeg hedder ikke Hanne. Jamen Hanne, det er jo din kunst, det er jo dig, der er jo ingen, der tegner som dig. Det er jo her. Rolig nu, Lise. Jeg er ikke Hanne. Hanne, du døde for mig under krigen. Du er kommet tilbage. Og nu bliver du hos mig. Ikke? Nu bliver du hos mig, Hanne. Lise, jeg tror ikke helt, du er klar over, hvad du selv siger. Jamen Hanne, du lovede at komme tilbage. Die Juden sind da drüben gelaufen. Det var mig. Lise. Lise? Tyskerne er tæt på. Hvis du løber, så bliver jeg her og distraherer dem. Hanne, du bliver nødt til at løbe nu. Jamen, jeg hedder ikke Hanne.
ikke feber, vel? Nej, jeg vil bare gerne være lidt alene. Jeg er bekymret for dig. Du bliver nødt til at fortælle mig, hvad det er, der er galt. Jeg vil gerne hjælpe dig. Kan vi bare ikke snakke om det? Det bliver du altså nødt til. Der er gået 3 dage nu. Du kan ikke blive ved med at være meldt syg, hvis du ikke er det. Ja, hej, du taler med Liselotte Hansen. Jeg er mor til Anne, som er i praktik som sosu-medhjælper. Hun har været ude at besøge Lise Andersen. Nu skal du høre. Lise lider af demens, og hendes familie var faktisk ikke klar over, at situationen havde forværret sig. Så var du færdig med din første praktikperiode her hos os. Det klarer du fint. Jo, tak. Men jeg har også været rigtig, rigtig glad for at være her. Jeg er blevet udfordret på nogle punkter, jeg ikke havde regnet med, så det er jeg rigtig glad for. Det er jeg rigtig glad for at høre. Men så må du have en rigtig god sommerferie og efterfølgende skoleperiode. Og hvis vi får brug for en dygtig sosu-hjælper som dig, så vil vi i hvert fald ringe til dig. Jo, tak. Ja. Jamen, du må have en fortsat god dag. Ja, have det rigtig godt. Jo, tak i lige måde. Hej. Hej.